Hej. Hej. Er Ove hjemme? Ja, hun er inde på sit værelse. Gider du skynde lidt på hende? Ja. Hej. Aurora. Er du snart klar? Hvorfor kan du ikke Ove, som du plejer? Jamen, det skal jeg nok også. Oi, vil du med noget? Nej, jeg vil ikke giftes med ham. Jamen, nu har du jo kjole på. Jamen, jeg vil ikke giftes med ham. Jeg vil ikke giftes med ham. Jeg vil ikke det. Jeg vil blive her. Hvorfor skal jeg ikke sove her i nat? Det er den sidste nat, vi har. Jeg vil sove her. Nej, Oi, vi er nødt til at tænke over tingene her. Hvorfor vil du ikke sove med ham? Jamen, jeg har hørt nogen, der siger, at man var børn at sove alene med en mand. Og det vil jeg ikke. Det er jeg klar til. Jeg vil bare sove her den sidste nat. Jamen, det gør man altså ikke, Oi, men der var altså ikke børn ved at sove sammen. Det er bare hygge. Jamen, jeg vil ikke have børn. Ikke endnu. Selvfølgelig vil det ikke voldtage dig. Hvad er det? Det er noget, du vil lære. Ja. Ej, men altså, nu må du lige gå ned og gifte dig, ja? For din mors skyld. Okay, mamma. Ja, det var godt. Kom så. Hvor er han henne? Det ved jeg ikke. Hvad far? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hjælp mig, Gud. Hjælp mig. Hvad kan jeg gøre for dig? Jamen, jeg vil ikke giftes med ham. Jeg er ikke klar til at blive gift. Hvad skal jeg gøre? Den hellige ånd hjælper dig med at give dig styrke og mod til at gifte dig. Amen. Tak, Gud. Tak for det. Jeg vil ikke sove med ham. Jeg er bange for at klippe mig. Så klip ham! Klipper du ham? Jeg gør det! Farvel! Ej, ved du hvad? Vi gør det sammen! Ja. Ej, hvor mange portioner er det skidt? Oj, men der var altså ikke børn ved at sove sammen. Det er bare hygge. Og så laver man børn. Hej jo. Oj, vil du lige med sidde og komme den her vej? Kom med mig. Der er en dør. Der er en dør. Hun er ikke det er en dør. Jeg vidste ikke, der var en dør. Jeg kan virkelig ikke den dør der. Du skal bare... Jeg kan bare ligesom lægge noget ind over. Nu prøver jeg igen. Jeg elsker den der lige ud. Jeg vidste bare, at det kom. Jeg var flag. Gud siger, it's next week.